Jeg hedder Lise. Jeg er overinspektør her i den fynske landsby. Og i dag, den 1. april, der var det meningen, vi skulle have åbnet for sæsonen og budt jer alle sammen velkommen herinde i en forårsklædt fynsk landsby. Sådan bliver det jo ikke på grund af corona. Men jeg ved, at der sidder nogen derude, som virkelig savner at komme ud til deres egen fynske landsby. Så derfor så giver jeg lige nogle billeder herudefra og fortæller lidt om, hvad sæsonen har i vente for os, når vi engang kan åbne op og byde jer alle sammen velkommen. En af de helt store nyheder i den fynske landsby i år, det er et projekt, som vi har fået hjælp fra Region Syddanmark til at gennemføre. Det er sådan et projekt, der har vokset i mit hjerte i mange år, siden jeg rejste rundt og lod mig inspirere på amerikanske frilandsmuseer for mere end 10 år siden. I år der kan vi nemlig byde jer indenfor til en helt særlig teateroplevelse, som vi kalder for Skæbner. Skæbner består af indtil videre 6 små episoder, som man vil kunne opleve på gårdspladser og i haver og i bygningerne i den fynske landsby på udvalgte lørdage i foråret og efteråret. Som navnet måske antyder, så handler det lige præcis om menneskeskæbner. Det handler om fynboer i 1800-tallet, men de slås med ting, som vi lige så godt kunne slås med i dag. Det er krig, og det er kærlighed, og det er svigt, og det er død. Store emner, som også er relevante for os i dag. Jeg kan godt sige, at jeg kommer til at sidde på forreste række, når vores 14 frivillige skuespillere og musikere de træder op første gang for at underholde med skæbner. Jeg tror, I kan glæde jer. I dag skinner solen, og selvom det er lidt koldt for fingerspidserne, så giver det en god ramme til at fortælle om en anden ny ting, vi prøver i år. Vi har besluttet os for at holde lidt længere åbent hver torsdag i juli måned. Det gør vi for at give jer alle sammen mulighed for at blive her lidt længere, som vi siger i den kendte reklame. Det kan godt nogle gange være lidt svært at få jer skubbet ud af museet på sommer, eftermiddagen og aftenen, når vi lukker. Og det kan jeg godt forstå, for her er virkelig vidunderligt en sommeraften, så det skal I selvfølgelig også have lov at være en del af. Så hvis du er en af dem, der overvejer at gemme dig, når opsynet kommer rundt for at lukke døre sidst på sommerdagen, så glæd dig til 5 lange torsdage i juli måned. Man må gerne tage madkur og kølig rosé med. Man kan også kigge ind i Café Krogstuen, som selvfølgelig også holder længe åben de dage. Men inden vi når til juli måneds lange torsdage, så bliver sommeren i slutningen af juni måned sunget ind af den fynske landsbys yndlingsoperasanger Simon Dus, der normalt synger på Det Kongelige Teater. Sammen med akkordeonisten Adam Arvad, så præsenterer han et folkeligt og sommerligt program af danske viser. Jeg tror, vi kommer til at møde både H.C. Andersen og Carl Nielsen. Det glæder vi os til. Men vi glæder os også virkelig meget til sæsonens mange hestevognsture, til sommerteater, til brændevinsbrænderi og ølbrygning, til høstdag med masser af aktiviteter og til alle de andre ting, der er på programmet. Det bliver dejligt, og jeg håber, vi ses.